hvis du interesserer dig for historie, hvis du synes, at det der med Svend Knud og Valdemar er lidt besværligt at hit rundt i, så skulle du tage og læse den Danmarks historie, jeg har skrevet. Den er ikke designet til at være specielt indviklet. Den er ikke særlig lang. Den har heller ikke rigtig nogen billeder i. Men til gengæld, så har den masser af anekdoter, sjove historier, saftige detaljer. Og ikke mindst, så kan man komme igennem hele Danmarks historien på 250 sider, og det er ikke engang med små bogstaver.